Ganze wie ein Lied. Der mein Ruby. Das ist doch mir. Wir sind sehr sparen, sagen wir mehr als andere, aber die sind nicht weg, aktiv. Mit dem Film. So, nur sind wir sparen. Ja! Yes, yes. Okay, okay, ich komme aus dem Pet. Ziele, was wir haben? Spa. Spa! Und da? Ja. Dann der Lille hin. Ja. Oh, du hast ja vorne da! Wir werden Gabi. Das sind. Das sind. Ei! Oh, pass auf, Skygger. Das ist ein dejlig stille. Der de to Mathilde og... og til Luke. Vi skal i spa. Hvad er det? Se. Finde det godt. Hallo, Tilde. Hvad? Sofie er på indkøb. Ej, ej, hun tørsker. Vi er i spar. Hvad skal vi have? Okay, skal vi lave sådan noget Watson hylderne? Vi spar. Hvad skal vi have? Fylde med sådan alt. Ej, jeg vil godt lige have nogle nat. Hold til, du går sådan. At hun tør sådan i offentligheden. Så, altså, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til mit glas og min skål og... Ej, var det uhyggeligt, det er jo bare sådan samme tid. Fuck, den er egentlig dyr, er den ikke? Fuck, du fik chok. Kom! Ej, please. Dirty. Oh my god. Rigtig sol, mand. Ja, rigtig sol. Til at tænke hurtigt. Det kan alle sige. Det er bare mega. Det er bare mega. Det er bare Det var sådan en tur i spa. Nej, åh, der regner. Ja. Så. Man ser alle mest dumme ud. Kom så, kom så. Vi sidder der hinanden. Men I filmer nu. Åh, oh, I er vanvittig. Jeg er tøjet. Du drøber sådan ned her mig. Prøv at se, hvor sådan en vokser på her. Nej, ja. Oh my god. Vi er sådan virkelig gammel nu. Fordi at der begynder at regne lidt. Det er sådan lidt. Oh my god. Prøv at se ud sådan her. Ej, lige når jeg slidt over. Aha, kom her. Oh my god. Hvordan var turen til Sparreste? Super. Det er fedt, man kan bare sådan se, hvor min trøje den gik til. Ej, ja. Når du sad. Det var en kold fornøjelse. Ja, og det er mega dejligt, fordi min mor, hun har sendt mig et brev i dag, som i form som et hjert, og så chokolade, og frimærker, og ting, så jeg kan sende brev til hende med det. Det er mega dejligt. Og jeg er træt, og vi skal gå rent lidt. Mm. Men så skal vi spise, og vi tror, det er koldt skål. Yes. Og jeg er kommet på medie, hvilket vil sige, at jeg kan redigere videoer her på efterskolen. Det er mega dejligt. Mega dejligt. Jeg er sådan helt glad. Du kan bruge timer på det. Ja, så det er sådan noget, det er sådan et andet program, jeg plejer at bruge, så det er sådan noget mega professionelt. Ser jeg dum ud? Nej. Hvad laver I herinde? Velkommen ind. Vi sidder og øver os. Vi får varmen efter en Øste. Meget transitur, når vi øver os med. Fiskpiver. Sådan. Lyserød. Nej. Gud. Jo. I kælderen. På loftet. Måske. Nej. Jo. Ja. Yeah. Ved du, hvad de laver? Nej. Hvad spiser du slik? Lyserødt. I kælderen. Nej. Jo. Måske. Nej. Ja. Jo. Lyserødt. Nej, det var ikke et ord. Ja, det kom også altså. Nej, det var. Det er jo varmest, det her. Ja.
Så du filmer. Så går den ned. Gå ned til dig. Jeg fandt i stavring, og mine øjne, de kunne komme væk derfra. Kender I det? Nej. Hvor man sådan sidder sådan, nærmest sover. Skal vi...